fås i mange forskellige farver og varianter. For eksempel kan de være ud af gummi, og de kan have noget glimmer på, og der kan være kronebogstaver, og der kan være boblebogstaver. Og så kan man få kroner og blomster og hjerter og stjerner til. Hundehalsbåndene de fås i mange forskellige farver og i mange forskellige størrelser og med mange forskellige slags bogstaver. Båndene til hestene de fås i mange forskellige former og i mange forskellige farver, og du kan også selv designe det, fordi at vi er åbne for nye gode idéer.